Goddag, Morten Philips, IT-vejleder på læreruddannelsen under Professionshøjskolen Metropol. Det her skal være en video om, hvordan man uploader YouTube-videoer. Det var bare en lille intro. Se, når I har fundet YouTube, det er på youtube.com, så er der heroppe en knap, der hedder Upload, og det er helt oplagt den, man trykker på. Man skal være logget ind, men bare rolig, I skal nok blive promptet. Her, Upload, og så spørger den: hvis du skal uploade, så skal du også logge ind på kontoen. Jeg har min Google-konto, som er en Gmail-konto, og den linker man så til YouTube, som er jo ejet af Google. Så log ind, trykker jeg her. Boom. Så er der simpelthen bare en mulighed for at smide videoer ind i den her lille kasse her, og man kan trykke på knappen her, eller man kan hive videoer ind fra siden. Jeg vælger lige den, som jeg vil kalde, simple udgave. Jeg trykker på knappen her, og så kommer der så sådan en her op, hvor den spørger om, hvor har jeg nogle videoer, og så skriver jeg video her. Nej, jeg havde faktisk en. Der. Vi får den der. Jeg ved, der er en her, der hedder Mathilde. Sådan, og så som I kan se, så er videoen allerede i gang. Så mens den arbejder, så kan jeg få lov til at udfylde nogle felter her. Den har allerede givet den et navn her. Jeg synes, den skal hedde noget andet, så jeg skriver Mathilde. Mathildes video om biologi. Sådan. Beskrivelse, det behøver man ikke. Titel er vigtigt. Tags, det er et helt kapitel for sig selv, men tags hjælper YouTube med at sortere videoerne, så det passer ind i en kontekst. Så her kunne man for eksempel skrive læring, skole, didaktik, biologi er jo så også interessant. Og jeg synes, det er fint lige at skrive, det ved jeg ikke, 10 ord, der falder ind omkring den her video, som gør, at den kan vise andre videoer i kontekst. En af de andre meget vigtige ting, det er den her over, hvor man ligesom viser, skal den her video være fuldstændig offentlig? Skal den være til alle dem, som jeg specifikt har givet linket? Eller skal være den lukket? Jeg tænker, den her, den ligger allerede på nettet, så den vælger jeg bare at gøre privat, så jeg kan slette den senere. Når man har valgt at gøre noget privat, så kan man tilføje specifikke personer. Det vil jeg ikke demonstrere nu, men man kan bare skrive et navn ind her, og så har den person adgang, hvis de logger ind med deres Google-konto. Kategori, mindre vigtigt. Miniaturbilledet her, den har allerede taget noget af videoen, og så har man altså en mulighed for at smide et givet billede ind. Nu er de meget ens dem her, men nogle gange så er det jo lidt forskelligt, hvad det er. Nu angiver jeg den der som miniaturbillede. Og når jeg så er færdig med at pille ved alle de her indstillinger, så trykker jeg igen. Sådan. Okay. Nu, den arbejder, og det er slet ikke sikkert, at vi kan se den her video endnu. Nu hopper jeg lige ud på forsiden af YouTube, fordi nu vil jeg lige vise, hvordan man administrerer de her videoer, man så har uploadet. Kan jeg se, når jeg er logget ind, så vises min kønne ansigt derovre. Og så har jeg en lille pil her, hvor jeg kan vælge videoadministrator. Videoadministrator, det er sjovt nok der, hvor man kigger på de videoer, man har uploadet. Som I kan se, så har den allerede fundet ud af, hvad det er for en video osv. Og jeg kan se her, at den er privat osv., hvor den her, den er offentlig. Der er også nogle andre ikoner, det er sådan nogle halvoffentlige ting, dem her, ikke? Hvis jeg så vil gøre noget med den, så kan jeg trykke flere ting her, og der er for eksempel redigeringer og så videre, så videre, så videre. Men en af de ting, der er vigtige i forhold til at uploade videoer, det er jo, at de grundlæggende indstillinger er rigtige. Og dem, der vælger man blot rediger, og så kommer man ind i grundlæggende indstillinger. Man kan se, det minder lidt om den side, vi havde oppe før, hvis ikke det er præcis den side, så der kan man simpelthen lave indstillingerne om igen. Så det var altså upload af videoer til YouTube.